Mange års erfaring med arbejde i alle slags omgivelser gør os til Danmarks førende liftspecialist. Men selvom vi løser opgaver i højden, er vi helt nede på jorden, når det gælder imødekommenhed, engagement, fleksibilitet og samarbejde. Hos Riwald sætter vi hver dag mere end 100 nye opgaver i gang. Og med 5 afdelinger og 18 lastbiler fordelt over hele Danmark, leverer vi hurtigt, sikkert og effektivt. Vi vægter den personlige kontakt højt. Og som kunde vil du opleve, at det ofte er den samme montør og chauffør, der tager hånd om din opgave. Med passion for arbejdet og med ekstremt høj faglighed. Maksimal sikkerhed er fundamentet for alt, hvad vi foretager os. Hos Riwald sikrer vi os, at arbejdsmiljøet og kvalitetsstyringen er optimal. Derfor er vi naturligvis DRA-certificeret. 7 sekunder, det er den tid, der går fra du ringer, til en af vores dygtige medarbejdere tager telefonen. Og er der tekniske udfordringer, vil vores højt kvalificerede montører gennemsnitligt få dig op at køre igen inden for 2 timer. Vi råder over mere end 2.000 lifte og godt 100 forskellige lifttyper. Kvaliteten af vores flåde bliver løbende optimeret, og vores næsten 40 mekanikere tager hånd om selv den mindste detalje. Lydhørhed og samarbejdsvilje er bærende elementer hos Riwald. Vi udvikler og nytænker vores strategier hver eneste dag. Riwald går ikke efter anden pladser. Vi vil fortsat være først over stregen, målt på kvalitet, professionalisme, kapacitet, passion og teamwork. Riwald. Den optimale kundeoplevelse.